forstår ikke lige, hvorfor vi skal sætte livet på spil i 35 meters højde, når vi skal lære at danse. Jeg forstår ingenting. Den, der taber, får et move, som man skal have med i sin dans. Og movet er ormen. Nej. Den gør ondt i mausen. Jeg ved ikke, hvad det vil sige at lave ormen, om det er et eller andet med hænderne, eller man har en regnorm med på scenen, jeg aner det ikke. Så det er meget vigtigt, at I holder masken. Vi er nødt til at gøre et eller andet for at ødelægge det for dem. Vi skal vinde. Okay. Jeg skubber Morten ned så. Jeg lader os bare, som om jeg skal hoste eller lige brække mig, eller så. Ej, skubber. Nu tror ikke, de opdager det. Nej, kom bare, kom. Okay, jeg gør det, det kan om 3, og så er du bare to, helt attitude klar. Søst! Lad være, Nicky. Jeg er nøst. Det var ikke det. Mener jeg lige være. Søst, jeg er røvbange lige nu. Da Nicky han skubber mig, så ser jeg bare hele mit liv passere. Gå lige væk herfra, det er kun os, der må være her. Bare lige se ordentligt. Søst, kan vi ikke lige diskvalificere Nicky?